Hej og velkommen til Mystiske Mester Martin. I dag vil jeg vise jer et rigtig nemt begyndertræk, der egentlig ikke kræver noget setup og ikke nogen fingerfærdigheder. Det kræver bare, at man har spillet kort. Og det man starter med, det er, at man beder publikum om bare at blande kortene. De må egentlig bare blande så meget i hovedet ved. Og så lige af god ordens skyld, så viser man i publikum, at man ikke har pakket kortene. Så beder man publikum om at dele bunken i to, lige hvor de ønsker, f.eks. der. Og så ved hjælp af det fjerde kort her, det må være det der kort, så kan man sige, hvad det her kort er. Og i det her tilfælde er fjerde kort i den her bunke klør 4. Lad os se, om det ikke passer. 1, 2, 3 og 4. Ja. Vi kan lige prøve igen. Vi blander bare lige kortene. Sådan der. Og beder publikum om at dele bunken i 2. Dum dum. Og ved hjælp af fjerde kort, 3, 4, kan man så fortælle, at fjerde kort herover det så må være en klør 3, 2, 3, ja. Lad os lige prøve en gang til der. Ja, vi prøver lige at blande. Sådan der. Ej, det var godt nok en dårlig blanding. Her beder publikum om at dele i 2. Og hjælp af fjerde kort herovre. Fjerde. Kan man så sige, at fjerde kort herovre, det kun kan være en spar 9. 1, 2, 3. Og det fjerde spar 9. Godt nok. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver det her træk. Man får en publikum til bare at blande kortene. Blande, blande, blande. Ja, og de må egentlig blande så meget, de overhovedet overgår har lyst til. Og når man har gjort det, så får man dem selv, og så giver man bare lige selv en blander, bang, bang. Og så viser man, der er altså ikke noget fake ved dem her kort, det er ikke noget, man har pakket. Og når man lige rydder igennem, så kigger man lige på det fjerde kort, i vores tilfælde en klør 4. Så lukker man sammen, og så lige for at virke overbevisende, så blander man lige selv en gang til. Og der er det vigtigt, at man bruger den her metode. Fordi på den metode, der kan vi sikre os, at det er de 4 øverste kort her, der ender øverst i bunken. Bang. Ender de 4 øverste kort her øverst. Beder publikum om at dele det op. Bum. Og vi ved jo, at det fjerde kort her, det er vores klør 4. Så siger man, at man skal bruge sit hjælpekort. Det fjerde kort her. I det her tilfælde en hjerte 2. Siger, så er det fjerde kort herover. En klør 4. 1, 2, 3. Bang. Klør 4. Nå, tænker publikum. Så siger de, okay, prøv lige at gøre det en gang til. Og hvis de ikke gør, så gør jeg det bare selv. Blander igen på den her metode, så vi sikrer os, at det er de 4 øverste kort, der kommer øverst for publikum til at dele. Vi ved, at det fjerde kort her er vores hjerte 2, fordi vi lige har kigget. Så siger man, at man skal bruge hjælpekort. Nummer 4. I det her tilfælde en spar 6. Siger, at det fjerde kort herover er sådan hjerte 2. 2, 3, 4. Wait. Så har vi lige lavet den sidste gang. Blander. Igen, så vi sikrer os, at dem her kort, de kommer øverst. For publikum til at dele bunken. Så siger vi skal bruge et hjælpekort. Dong dong. Klør 4 igen. Så siger, selvfølgelig viser man ikke det her hjælpekort til nogen. Så ved man jo, så siger man, nu har vi lige brugt et hjælpekort. Så kan det her kort, det fjerde kort, kun være en spar 6. 1, 2, 3. Boom. Og det her trick, det kan man bare køre igen og igen og igen, indtil en eller anden person er død eller gået.